slåskampen. Røvhuller, mand. Det er bare... Au! Det er mig, der lader mig. Det er mig, der lader den side, så burde de ikke være ond mod mig. Ja! Hey, I bitte! Hjælp lige, jeg ser det. Lad mig! Min fod! Lad mig lige være. Der kommer nogle frække optagelser. Der kommer lige nogle frække optagelser. Ja! Vi har ikke været heldige med ham, hva'? Vi har ikke været heldige med de to, hva'? Det er bare på YouTube, Buljane. Hvad er det lidt på YouTube også? Okay, no. Du får hånd, så giv mig den godt. Jeg var blevet nok. Jo. Kom og giv mig alle dine penge. Ja. Kom og giv mig alle dine penge. Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Sexy lady. Gangnam Style. Sexy lady. Der kommer frække op. Gangnam Style. Sexy lady.